Men lad os raskt gå videre. Jeg skal lige starte med at sige, at da jeg regnede brudmomentet ud, der tog jeg sat, det var 135, nemlig den effektive højde minus en halv gange y, og så skulle jeg gange med armeringsareal. Det var ikke 120, det er 3 pi gange 10 halve i anden. Beklager. Men det er sådan, vi gør det, hvis vi har et tværsnit, hvor vi er sikre på, at det er normalt armeret. Og hvis vi har en trykstyrke på maks 50, altså vi har en helt almindelig beton. Har vi en beton, hvor trykstyrken ikke er 50 eller derunder, hvis den er højere, jamen så ser arbejdskurven måske ikke sådan ud. Så er den langt mere spids, så er der mindre plasticitet i, og derfor så siger vi, at jeg har en, der er meget mere spids. Jamen så går vi ikke op til FCD, men vi går op til eta FCD. Eta er 1, hvis FCD er eta er lige med 1, hvis den karakteristiske trykstyrke ikke overstiger 50 megapascal ved højere værdier, så falder den. Så er der bare lige det sidste, der jeg bliver hele tiden ved med at sige, at vi kan regne sådan på det, hvis tværsnittet er normalt armeret. Og normalt armeret, det er jo det med, at vi fik knusning i trykzonen, og vi havde flødning i trækarmeringen. Flødning, men ikke overrivning. Det bliver vi lige nødt til at finde ud af, hvordan vi regner ud. Altså, vi kunne jo teste det hver gang, men det kan være lidt dyrt og besværligt. Det kan også være næsten umuligt, hvis man nu har en bjælk, der er et par hundrede meter lang. Men vi kunne jo give os til at regne på det, fordi hvis vi siger, at vi havde en plastikstrykzone her, der var stykket y høj. Hvis vi siger, at der er stykket x ned til nullinjen, jamen så skal y være lige med lambda gange x, fordi det der stykke er lambda gange det fulde stykke. Hvis vi har trykbrud, så er vi nået op på trykbrudtøjningen. Epsilon CU3 op i trykzonen. Epsilon CU3 afhænger af betontypen. Men den er 3,5 promille, hvis FCK max er 50 megapascal. Hvorfor bliver jeg ved med at nævne det? Det er fordi til og med 50 megapascal, det er sådan nogenlunde normale betoner. Kommer vi højere op, så begynder I at opføre sig lidt anderledes. Men kender vi den tøjning der? Hvis vi nu kendte x også, jamen så kunne vi regne ud, hvad var armeringstøjningen her? Og hvis den armeringstøjning ligger imellem flydetøjningen, epsilon y d, som regnes ud som f y d divideret med e-modulet, som typisk er 2 gange 10 i femte, hvis epsilon s ligger over epsilon yd og under epsilon uk, så er der flødning i armeringen, men den bliver ikke revet over. Så tager vi for sådan et helt almindeligt tværsnit, jamen så vil det være rimelig nemt at regne ud, hvor langt går den plastiske trykzone ned, fordi den samlede kraft op i den plastiske trykzone skulle gerne svare til, eller den skal svare til den trækkraft, vi har i trækarmeringen. Ellers er det ikke ren bøjning. Så vi kan ret hurtigt finde ud af, hvad det her plastiske areal er. Så vil vi finde ud af, hvor langt ned går den plastiske trykzone. Det er jo der med højden af den plastiske trykzone y med lambda. Jamen så finder vi ud af, hvor langt ned ligger trykzonen. Hvor langt ned ligger nullinjen. Og dermed kan vi regne tøjningen ud.
I trækker mig, og så skal vi bare tjekke den. Ligger tøjningen der, jamen så er det normalt der med. Regner vi på et tværsnit, hvor vi ikke har set forsøgene, regner vi på et tværsnit, jamen så skal vi tjekke, at det er normalt der med, hvis vi vil have lov at regne som normalt der med. Med mindre der står i opgaven, at det er normalt der med. Og vi kunne jo, hvis jeg tør regne lidt videre, så kunne jeg jo prøve at regne ud, hvad tøjningen var i den der armering. Derop, der er den epsilon CO. 3, og den er 3,5 promille. Stykket x, jamen x, den var lige med y, det er jo der med lambda, og y var 65,24. Og så dividerer med lambda, som er 0,8. Og vi får en y eller undskyld en x, som er 81,55 millimeter. Afstanden herned til er d, og det betyder, at epsilon s er lige med, så vil jeg sige, forholdet mellem epsilon s, og den der svarer til forholdet mellem den længde og den længde. Og hvis vi regnede hældningen ud der, så var det epsilon co3 divideret med x. Så har vi den hældning, så skal vi lige et stykke længere ned. Så ganger vi med d minus x. Og det kan vi jo se, at det bliver lige med 3,5 promille divideret med de 81,55, og så ganger vi med d, som var 135, og trækker x fra på 81,55. Og så får jeg det til 2,3 promille. I brudsituationen har jeg altså en tøjning i trækarmeringen på 2,3 promille, hvis det er normalt armeret. Jeg skal bare tjekke, om det er normalt armeret. Og hvordan var jeg gjort det? Jamen, jeg regner ud, hvad er epsilon yd? Den var lige med fyd, som var 458. 458 divideret med e-modulet på 2 gange 10 i femte. Det bliver 2,29 promille. Det er lige akkurat mindre end epsilon s. Brudtøjningen i armeringen, hvis vi siger, at det her er noget armering i klasse B, så er brudtøjningen mindst 5%. Ved den her beregning har jeg altså gået ind og sagt, jeg har antaget, at tværsnittet var normalt armeret. Jeg har regnet bagevnen ud. Jeg har regnet ud, hvor langt ned ligger 0 i x, og så regner jeg ud, hvad er tøjningen i trækarmeringen. Og hvis tøjningen i trækarmeringen er større end den regningsmæssige flydetøjning, og mindre end den karakteristiske brudtøjning, så er det i orden. Så har jeg flydning i armeringen, og den bliver ikke revet over. Det er faktisk den type beregning, vi skal lave i dag.
Vi skal prøve at opsummere. Det er tingene. Så sagde vi den med. Jamen, hvis vi har flydning i trækarmeringen, så har vi en trækkraft i armeringen her. Vi skal så have en kraft i trykzonen, som er lige med trækkraften, fordi normalkraften er lige med 0. Så kan vi regne ud, hvor stor er det plastiske trykzoneområde, og ud af den vil vi kunne få, hvor stor er den plastiske trykzone højde. Vi kan regne ud, hvor ligger tyngdepunktet henne i den plastiske trykzone. Afstanden imellem centrum i den plastiske trykzone og centrum i trækarmeringen er Z. Gange vi den på kraften i trækarmeringen eller kraften i trykzonen, de to er nemlig ens, jamen så får vi brudmomentet. Så simpelt er det. Vi kan gøre det med hvilket som helst tværsnit. Vi kunne også vælge for et tværsnit med et rektangulært trykzone og kun trækker med at bruge omega-metoden. Der har vi stillet formlerne op generelt, men det kræver, at vi har en rektangulær trykzone. Det har vi ikke altid. Grænserne for de her ting, ja, vi kan sige, nogle gange vil I støde på diagrammer som det her, hvor I siger, ja, men tøjningerne kan variere på forskellig vis. Vi kunne for eksempel have en tøjningsvariation, der lå her i det gule felt. Jamen, så når vi op på, at vi ved brud lige præcis har tryk brudtøjning i top, og nede i trækarmeringen, jamen, der har vi en tøjning, der ligger i stedet mellem flydetøjningen og brudtøjningen. Ligger vi der, så er det normalt armeret. Når vi aldrig op på, ligger vi uden for det, for eksempel hvor vi ligger, hvor vi aldrig når op på trykbrudtøjningen. Ja, hvad vil det så sige? Ja, så vil det sige, at armeringen svigter, før vi når at udnytte betonen i tryk. Det vil sige, at vi har lagt mindre armering i, end der skal til for at udnytte betonens trykstyrke. Derfor kalder vi det underarmeret. Hvordan ser brudet ud der? Ja, det ser faktisk sådan ud, at vi risikerer, at bjælken går i stykker i det øjeblik, vi får den første revne. Det kan vi ikke lide, fordi det er sådan en der med, vi lægger den op, der er ingen deformation, der er ingen deformation næsten, der er ikke noget at se, og så går den første revne, og så falder bjælken ned. Meget dårligt brud. Den anden led, vi kan ryge udenfor på, det er ved at lægge mere armering i, end vi kan udnytte, og hvad sker der så? Jamen, så sker det, vi får aldrig udnyttet. Armeringen til flydning. Det er overarmeret. Vi har lagt mere armering i, end vi har brug for. Hvorfor er det skidt? Jo, for det første, det er økonomisk skidt. Fordi armeringen er det dyre. Vi vil meget, meget, meget gerne udnytte armeringen 100% af økonomiske grunde. Det andet er, at hvis den er overarmeret, jamen, så når vi slet ikke at få de store deformationer i brudtilstanden. Det vil sige, at vi får ikke så meget advarsel. Vi kan godt lide advarslen. Derfor ligger gode design altid i det gule område. Ja, det er gult der. Jeg vil indrømme, på min skærm, der ser det grønt ud. Men normalt med området, det er det gode. Grænserne? Ja, det var den med, at tøjningen i armeringen, hvis vi lægger lige akkurat nok i, jamen så når vi op på en tøjning i armering, der er vældig stor, hvor vi når helt op ved brudtøjningen. Det er grænsen ned til det underarmerede. Vi kunne have lagt i op på den anden led og sagt, hvor meget kan vi lægge i, før det går galt? Jamen der tager vi og siger, der lægger vi så meget i, så tøjningen i armeringen går ikke noget højere op i den regningsmæssige flydestyrke. Og der ville vi også kunne regne en grænse ud. Så det svarede til den her placering af nullinjen. Det vil svare til den her omega-værdi. Altså, vi kan regne bøjning i tværsnit enden ved at regne ligevægt og regne ud, hvor stor er det plastiske. Den plastiske trykzone, og tage den derfra.
Eller hvis det er noget med en rektangulær trykzone, så vil vi også godt bruge omega-modellen. Men det er kun ved en rektangulær trykzone. Yep. Godt. Sidst tilstand. Den bestemmes ikke, behandles det ikke i lærebogen. Det er, hvis vi har lagt mere og mere i, end vi kan udnytte. Det kaldes overarmeret. I virkeligheden så regner vi på det. På sædvanlig vis, vi skal bare gå ind og lave vores ligevægter, og så sige, spændingen i armeringen er proportional med tøjningen. Det er exceptionelt sjældent, at vi kommer ud for sådan nogle tværsnit. Det er kun, hvis vi for eksempel har sagt, at bjælken skal være exceptionelt stiv, så vil vi typisk lægge exceptionelt meget armering i. Det kan godt være, at vi lægger et femdobbelt armering i her, selvom vi ikke rigtig har brug for det, og så ender vi der overarmeret. Hvad siger du? Du er også godt lavet af stål, men du får ikke den her fine plastiske opførsel. Du kan sige, at armeret beton, det er der, hvor du prøver at koble to helt forskellige materialer sammen og få det bedste ud af dem. Og så spiller du efter, at jamen, du prøver at få det bedste ud af dem. I det øjeblik, du har stål, og dermed intet beton, ja, så får du ikke den her plastiske, helt den samme plastiske opførsel. Men det er sagtens gørs, man altså igen. Beton er billigere end stål. Det er nok det vigtigste argument. Uden for det her kursus, jamen, hvis vi havde noget forspændingsarmering i, så kunne vi også godt komme ud for, at vi ikke udnyttede armeringen til flødningen. Hvis vi har et solidt tværsnit, det vil sige, det tager vi senere på kurset. Hvis vi ikke har en bjælke med belastning her, men hvis vi har vendt den om og stillet den op, så er der hovedsageligt, ja, langsgående last, så er det en søjle. Jamen, så er det noget andet igen. Men en bjælker, der vil vi forfærdeligt gerne have normalt armeret. Yep. Og nu har jeg talt meget om rektangulær trykzone. Jeg har talt meget om normalt armeret. Jeg har regnet på et rektangulært tværsnit. Men behøves de altid at være rektangulære? Nej, det gør de ikke. Det nemmeste er selvfølgelig at lave et rektangulært tværsnit. Men hvis man nu ender med en bjælke, der skal være en meter bred, 2 meter høj, eller 2 gange 2 meter, jamen i tværsnit, så vejer den utrolig meget. Og vi bruger rigtig meget af bjælkens kapacitet til bare at bære bjælken selv. Når vi nu tager og ignorerer betonen i trækzonen i brud, når vi tager og ignorerer betonen i trækzonen i anvendelsestilstanden, hvad har vi så brug for betonen i trækzonen? Svaret er, ikke til bøjning. Og derfor vil vi en gang imellem arbejde med andre tværsnit. Vil vi tage og sige, i stedet for eksempel at have et massivt tværsnit, hvor vi godt kan regne ud, at vi har trykzonen heroppe, og så har vi vores trækarmering hernede, og hele det her stykke her er revnet, jamen, så kunne vi jo tage og bruge et hul profil. En rigtig stor, rigtig stor betonbjælk. Jamen, det er dem, der ligger i Storebælts Vestbro. De er vel cirka 1 kilometer lange hver. Understøttet per cirka 100 meter, og de er op til 10 meter i højden, og er vel en 20-25 meter i bredden. Kunne man have lavet dem massivt? Ja, det kunne man måske godt, men der har man altså valgt at lave et hul profil, fordi man havde ikke noget at bruge den her beton til herinde. På den måde sparede man rigtig mange kubikmeter beton, og endnu vigtigere næsten, man sparede rigtig mange tons vægt. Fidusen ved det her profil er simpelthen, jamen her, vi har ikke noget at bruge det der til i bøjning. Det er bare ekstra vægt og ekstra materialer.
Vi kan også have valgt at sætte nogle hulprofiler i, eller vi kan vælge at have sådan et T-formet profil her, som I jo kender lidt fra sidst. Da I regner anvendelsestilstand på det, så endte jeres trykzone med at være op i den brede del af tværsnittet, ikke? Jo. Og det er selvfølgelig fordi, det er jo ikke fordi trykzonen ikke kan bevæge sig ned her, men meningen med at lave T-formet tværsnit er altså, at man har sparet noget væk i trækzonen. Derfor regner man på sådan et profil, der ikke er rektangulært, men hvor man kan sige, kunne trykzonen blive deroppe, hvor det var rektangulært, eller kunne den flytte længere ned? Så er det gode design, det er altså et, der har placeret trykzonen op i en brede flange. Og derfor, jeg prøver at sige til nogen sidst, hvis I står, og I skal regne på det, og I siger, jamen skal jeg gætte på, at den er heroppe, så har jeg en simpel trykzone, eller skal jeg regne med, at den går herned, fordi så har jeg en T-formet. Jamen så er det sund fornuft at gætte på det rektangulære, fordi det er jo det nemmeste at regne på. Nu har I så et argument til, hvorfor det er sund fornuft. Det er fordi, det gode design efterlader altså trykzonen deroppe. Laver vi altid gode design? Nej, der kan være grunden. Det kunne være en speciel belastning, eller det kunne være arkitekten eller installationsingeniøren, der sagde, jamen hør her, jeg bliver altså nødt til at få skubbet den der plade helt derop, fordi jeg skal for eksempel have en ventilationskanal på tværs, og så kan det godt være, at man kommer ud for, at trykzonen går herned. Så der er ingen garanti, men hvis konstruktionsingeniøren har fået sin vilje, så sidder trykzonen derop. Den næste række her, der kan vi sige, det er så situationer, hvor konstruktionsingeniøren ikke har fået sin vilje. Hvordan regner man på det? Ja, man regner sådan set på det ligesom på de andre. Det er en god idé at så dele, for eksempel her, og dele det op i to bidder. En firkantet trykzone del her, og et par firkantede bidder her, og så tage deres bidrag og lægge dem sammen. Så det er til at have med at gøre. Den øverste række, der kunne I godt have brugt Omega-metoden. Her kan I ikke bruge Omega-metoden, fordi nu er trykzonen ikke rektangulær. Og kommer vi ned her, jamen så kan I heller ikke bruge Omega-metoden. Fordi her er trykzonen altså ikke rektangulær. Og hvad gør man der? Jamen der starter man i virkeligheden herover med at sige, det her det er trækarmeringen, det her det er tryk. Styrken gange med ESA-faktoren, som er 1 eller 1, hvis karakteristisk trykstyrke højst er 50 megapascal. Det vil sige, at man kan regne den ud. Man kan finde ud af, hvor stor er den plastiske trykzone, hvor langt går den ned. Find centrum i den. Ja. Og det er typisk sådan, man vil gå frem. Tager vi det sidste søde tværsnit her. Så bemærker vi, at der har vi armering liggende i 1, 2, 3, 4, 5 niveauer. Det vil sige, at der var faktisk 5 forskellige armeringsspændinger, fordi der var 5 forskellige tøjninger. Der, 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 der og der. Og hvordan regner man på sådan noget? Ja. Hvis man vil have alle lagene med, så er det svært. Det tager vi næste gang. Hvis man efterviser bageevnen, så husk på, efterviser bageevnen er at dokumentere, at den er mindst så og så høj. I den her situation, jamen hvis I kunne eftervise bageevnen, vil bare tage hensyn til de tre nederste. Det vil sige, at I kunne gøre det, selvom I ignorerede de 5 heroppe, jamen så var det i orden. Det er altid på den sikre side at ignorere noget armering. Hvis man ignorerer armeringen i trykzonen, så plejer det ikke at påvirke bæreevnen ret meget. Derfor vil man ofte ignorere armeringen i trykzonen. Og nogle spørgsmål her? Der var en, der spurgte mig. Ja? Det sidste, er det så ikke overarmeret? Det
kan ignorere folkemodstand og sundhedsordene? Nej, ikke nødvendigvis. Altså hvis... Nu er det nemmere at sige med et rektangulært tværsnit. Lad os nu sige, at jeg kunne have smidt 6 stænger ind der i bunden, før det var overarmeret, ikke? Jamen, hvis jeg kun smider 3 ind, eller hvis jeg kun kan, hvis jeg kan nøjes med kun at tage 3 i regning, jamen, så er det på den sikre side. Så jeg godt nok puttet flere armeringsstænger i, end jeg lige havde brug for, ikke? Men det er jo så, det er så muligvis at rute lidt med pengene. Hvis vi lige tager... Men typisk det, I kommer til at ignorere, er armeringen i trykzonen. Nu har jeg taget sådan et armeringsbur med her, som der ligger i. Der ligger 3 stænger i bunden, der ligger 2 i toppen. Og hvis jeg lægger en bjælke op og sætter belastning på, så får jeg træk undersiden. Jeg har brug for de her 3 hernede. Og der var en, der sagde i pausen, de der 2 op, hvad bruger du dem til? Hvis jeg nu flytter min bjælke, og jeg kommer til at under transporten lægge den hårdt på noget på midten, så får jeg negativt moment, så får jeg træk i oversiden. Bjælken brækker. Jeg har brug for armeringen i oversiden af hensyn til transporten. Jeg vil senere i kurset også fortælle jer et par andre ting, jeg også har brug for den til. Men bare til transporten, der har jeg brug for oversidearmeringen. Når bjælken først ligger pænt lagt op, simpelthen understøttet i hver ende, så har jeg bagevnmæssigt meget lidt gevinst af trykarmeringen. Det flytter måske typisk bagevn en 1% eller 2%. Og det plejer ikke at være det, man har brug for. Ja, et flere spørgsmål? Hvad siger du? Skal jeg nok lige prøve at... Jamen, det var de 3... Det er jo, hvis du har lagt bjælken op her, og du har støbt den om. 3 stænger dernede. Nå, okay. Det kunne godt være søjler. Jeg kunne ikke forestille mig det der som en ren bjælk, men jeg kunne godt forestille mig det som en søjle. Altså en søjle, hvor vi sætter last på, og vi også har noget, eller hvor vi eventuelt har lidt skæv last på, så vi får noget bøjning. Det kunne typisk være en søjle. Det kunne typisk være en søjle. Det er der. Er et mystisk profil. Jeg vil ikke helt afvise, det kan bruges som en bjælke eller som en søjle, men jeg har ikke set et eksempel. Nu skal jeg nok lige fjerne mit armeringsarrangement her. Flere spørgsmål? Ja. Hvis du har dit cirkulære profil, hvis du nu har et rørprofil, ja. Hvordan deler du så op? Altså med alle de rektangulære, så deler du op i flere små rektangulære, og det er ikke lige sammen. Hvad vil du gøre med det? Helt ærligt, jeg vil febrilsk slå op i tingens tobi, og se om jeg kan se noget om et cirkeludsnit. Og det ved jeg tilfældigvis, det kan jeg. Alternativt, så må jeg give mig til at sige, så må jeg altså bide til sure æble og selv integrere. Sidste mulighed er selvfølgelig, at du siger, jeg ignorerer lidt af betongen her, og så deler jeg det op i nogle trekanter og firkanter. Og du ved godt, at hvis du laver nok trekanter og firkanter, så vil du komme uendeligt tæt på, ikke? Men husk på igen det der med, det er på den sikre side at ignorere noget. Så her vil du typisk sige, der vil du måske tage og sige, nå, om jeg siger en trekant her, en firkant her, og en trekant her, og så er jeg kun lige skåret en lille bit smule af. Men jeg så svaret, indskrive op, eller kig tingens tobi. Fordi de har noget om trekant, de har noget om firkanter, de har noget om cirkeludsnit, de har noget om ellipseudsnit. Så har vi nogenlunde dækket tingene. Ja. Det er flere spørgsmål? Ja. Jeg vil godt lige undskylde for min
tavleorden. Den er bedre, end den var sidste år, men da jeg konstaterede, at det gik lidt langsommere på tavlen, end jeg havde forberedt mig, så var jeg nødt til at sætte farten op. Men der bliver ikke brugt eksempler i dette kursus, som ikke findes på hjemmesiden. Lidt af samme grund. Jeg håber på at nå dem alle sammen. Jeg håber på at nå dem i god orden. Jeg håber på, at I får noteret det ned. Men ellers så ligger de på hjemmesiden. Ja, flere spørgsmål? Ellers, gå og lav nogle opgaver.